Superliga fodbold i Brøndby, hvor Viborg er på besøg. Brøndby har jo faktisk stadigvæk mulighed for at spille sig op på en af de her lidt sjove pladser, der kan give europæisk deltagelse. Det kræver i hvert fald en sejr over Viborg på hjemmebane. Kan de så det? Det tror jeg. Jeg synes, Brøndby har både været, vil sige, både heldige og dygtige på det seneste. De har i hvert fald fået nogle gode resultater, mens Viborg har gået en smule i stå. Især efter Karras, de har mistet ham, han var deres kreative islet. De mangler både Deblé og Grønning til den her kamp. Altså, det er næsten den farligste spiller rent offensivt, i hvert fald ham, der har idéerne, og så deres defensive motor. Jeg tror, Brøndby kommer til at vinde den, og de kommer til at vinde den til 0. Jeg tror, vi får mange mål, de to hold. Jeg skal sige fire kampe i træk. Indbyrdes, der har Brøndby vundet til 0. Men der bliver så scoret meget godt med mål fra begge hold i øjeblikket. Så jeg spiller, at vi skal have over 2,5 mål i Brøndby. Ja, jeg skal bare have Brøndby til at score nogle stykker de sidste 10 indbyrdes opgør. Viborg har ikke vundet nogen af dem. Der er ganske vist 5 uafgjorte, men som Mikkel han påpeger, der er for mange udfald hos Viborg, så vi for alvor tror, at de kan gøre noget ved det. I øvrigt så har jeg oddset på den rene Brøndby, så er jeg styrtdykket fra 1,85 til 1,52 i skrivende stund. Så der er også halvsvært ved at finde noget værdi i. Værdien kan jeg til gengæld finde i, at som du siger, mål. Jeg har behov for, at Brøndby scorer over halvandet af slagsen. Ja, klar favoritværdighed altså til Brøndby, som jo altså jagter en af de her topplaceringer, så de kan komme ud og spille europæisk efter sommerferien.